Man får lige rense sine tanker, når man render herude, og det hele foregår om fodbold, og ja, jeg synes, det er lækkert. Ja. Yngste mand fylder, det kender I. I kender proceduren. Simon Stokholm nyder at være en del af Sole IF's frivillige korps. Og det er heldigt, da den 28-årige ildsjæl tilbringer mindst 13 timer hver uge med ulønnet klubarbejde. Han har en lang stribe poster. Blandt andet er han kampfordeler for alle klubbens hold. Han er bestyrelsesmedlem. Han er træner for både herre senior og U8-drengene. Og så er han fast målmand på klubbens hold i Serie 3. Og Simon nyder de mange timer i klubben. Velkommen til dagens træning. Det har jeg det rigtig godt med. At jeg kan se, at man hjælper andre mennesker. Men man kan se, hvor glade de andre bliver for det. Og et eller andet sted, så man, det er svært at tro på, at man får det 1000 gange igen end alle de andre. Derudover bruger han en uge af sin sommerferie på at gøre klar til en årlig sommerfest for klubben. Og så er han formand i en loge, som skaffer sponsorgaver for ca. 10.000 kroner til selv samme fest. Kort sagt, Simon Stokholm er et sandt fyrtårn i Soli IF. Det betyder uvurderligt meget. Det er et kæmpe arbejde, og det vil være uoverskueligt for os andre at skulle overtage ret meget af det, han har. Så det vil være, han er svær at undvære, også som den person, han er. Når man bruger tæt på 2 hele arbejdsdage om ugen på frivilligt arbejde i en lille klub, så bliver det bemærket. Også af spillerne, som sætter stor pris på Simon Stokholms store engagement. Altså tager vi bare en tur mere, hvis ikke jeg synes, det er orden. Anders, op! Han betyder meget. Ja, det gør han godt nok. Han er en kæmpe fællesnævner, når man snakker om Sol IF. Ja. Han er altid glad og dejlig. Han er sgu en god kammerat. Ja. Han betyder lidt som min far, faktisk. Jeg kan godt vinde min far. Han er sgu en god mand, Simon. Han er vi glad for. Men han betyder meget for klubben i hvert fald. Ja. Det gør han. Han hjælper meget og bruger hele sin fritid ud og bruger penge og sådan noget til at støtte klubben. Ja. Det er de kræfter, man har behov for i vores klub. At der er nogen, der ligesom går ind og tager så meget ansvar. Det gør det også lidt nemmere for os andre at bakke op om det, at der er sådan et stort forbillede. Men det er ikke kun spillerne og lederne, som bakker op om Simon Stokholms store arbejde i klubben. På hjemmefronten er der stor forståelse fra kæresten. Hun er nemlig selv frivillig i klubben, og de har selvfølgelig mødt hinanden på anlægget. Og for Simon har det stor betydning, at han kan bruge så meget tid i den klub, han elsker. Vi sløser lidt nu. Det betyder alt. Det er, man kan godt kalde det for mit andet hjem. Det er bare hernede, der. Det er ikke, jeg har ligesom passion, som alle folk har for alle mulige andre klubber rundt i verden. Den har jeg bare herude i lille bitte Østers nede. Det betyder alverden. Dog er der et enkelt tidspunkt, hvor Simon Stokholm ønsker sig et andet sted hen end Sole IF's baner. Det er jeg jo cirka 1 gang om året. Og det er lige præcis, når vi rammer de kolde vintermåneder, hvor det er minus 10 grader, vi skal stå derude, og man skal træne fodbold anden time. Der kan vi lige have sådan her, det er også måske træls i dag. Ellers så synes jeg, det er fantastisk hele vejen igennem.